Figaro, som lige får en med poten her, er ikke sådan at bide skeer med. Hun er en af vores ældste løver, og det er hende, der bestemmer, hvornår det skal være sjovt, eller hvornår det skal være alvor. Så det er altid en god idé at holde sig gode venner med Figaro, hvis man er løve i Givskud Zoo. Men man kan jo selv komme galt af sted, og det må dyrlægen så tage sig af. Det er Figaro i midten. Jamen, jeg er klar nede ved løven. Hvad skal du? Vi har en løve, som er blevet fået en skade, bidskade, hvad ved jeg. Og den skal vi lige have lappet lidt sammen. Det er sådan de ting, der sker en gang imellem med løverne, at de tager en lille tur. Det er lidt uvenner. Det giver lidt skrammer en gang. Vili, løvernes dyrepasser, skal skille løverne ad, så Figaro kan ligge alene med tomme båse på hver side. Spørg ikke, hvordan han gør det, men det ser sjovt ud. Figaro skal bedøves, og for at få hende helt isoleret, lokker Vili hende med lækre kødstykker. Hit med noget kød. Det er dyrlægen, siger du ikke må få med. For min tur, det er godt. Stakkels Kim Dyrlæge. Det er altid ham, det går ud over. Der er nysgerrige tilskuere lige overfor. Kom bare an, drenge. Lige inden man falder i søvn under en bedøvelse, får man kvalme. Derfor de underlige bevægelser med tungen. Kosteprøven viser, at hun nok skal have en lille smule mere bedøvelse. For hun blinker stadigvæk med øjnene, siger Kim. Så det får hun. Nu hjælper det. Men som altid blinker det røde lys, når stalddøre i løvestallen er åbne. Det fortæller udefrakommende, at de skal huske at lukke døren efter sig, hvis de vil inden døre. Det er lige sådan, hvordan hun reagerer. Hun, altså sådan. Hvordan er blinkerefleksen? Jamen, der er stadigvæk lidt på hende. Men selv en Figaro må blive op. Figaros bide sidder i venstre baglår. Et ordentligt haps. Det er et stort sår, hva'? Men tror du ikke, det er en tand? En tand eller en klo. Ja, som så har fået en gammel skade op. Hun har et gammelt ar siden hernede, men der er jo mange af dem, vi har lappet lidt sammen på før i tiden også. Så, det var lidt voldsomt til nogle gange. Ja, men lad os nu bare prøve at få det lukket her. Okay. Det bløder meget, Kim. Hvorfor gør det det? Jamen nu har jeg jo gjort det, men altså, man gør det, at man populært sagt laver nogle nye sårrande, fordi de gamle sårrande var jo sådan tørret ind. Og det vil sige, nu får jeg så sat gang i løvens ophelingsproces i huden. Og det er bedst med friske sårrande. Det er altid bedst. Og blodet, der flyder. Vili foretager et lille service eftersyn, mens han venter. Færdigt arbejde. Nu skal såret blot limes. Og så har Kim fortalt hende, at hun skal lade være med at bide i det de næste par dage. Er det opvågning, vi giver hende nu? Det er opvågning. Efter en stille og rolig opvågning bliver hun sat sammen med resten af flokken. For så er hun parat til igen at være i centrum, og være den, der afgør, hvornår det er tid for sjov, og hvornår det ikke er.